er vi nu til bogstavet. Til bogstavet N. N? N til min nærebolle, eller N til mine øjne damer? Ja, okay. Ah, okay. Nu tager vi lige og trapper lidt ned. Okay. N som i nekrofili. N som i nekrofili? Nekrofili, er det en dessert, eller hvad er det egentlig? Jeg er sgu ikke helt med der. Der er nok nogen, der bruger som en form for dessert. Okay. Hvad består den af? Noget med smør eller kakaochokolade, eller hvad er det? Iskoldt kød. Okay. Spændende. Det har jeg sgu egentlig aldrig prøvet før, men det lyder meget lækkert. Ja, okay. Godt, men dagens ord fodbold på fodboldtavlen, hvad er det, Jan? Nederlag. Nederlag? Det var en grimmere en. Det minder mig om alle de mange nederlag, vi har haft i familien på det seneste med Jørgen, der bare ikke fungerer, når han kommer ud blandt mange mennesker. Det har været en rigtig svær tid, faktisk. Ja, ja. Bla, bla, bla. Her kommer klippe. Hvordan har du det lige nu? 5 mål? Ja, jeg er lidt nede i lige øjeblikket, det er jo også, men jeg tror lige, man skal have lov at tykke lidt på det, ikke? Så, men det har været en kæmpe oplevelse, det hele selvfølgelig, og der skal man lige sådan have lov at dreje ind i hovedet et par gange. Det skal ikke være for nedtrykt, det er jo, for vi har spillet godt også, jo. Hvad fik vi nogen i røvfuld efter det? Altså, når man tager 5-1, så er der ikke rigtig noget, så kan man begynde at sige, ja, hvis og hvis, ikke? Det hjælper os jo bare ikke, men vi må indrømme, at vi i dag ikke var smarte nok til at hive den hjem. Nej, vi mangler lidt held, synes jeg, i de der afgørende situationer. Hvis du ikke har det held, så ryger du hjem fra sådan en turnering her, hvor det er knald eller fald. Ja. Selvom vi tager over 5, så lærer vi sådan en kamp ikke. Vi har måske ikke rutine nok til det, og vi har måske dummet os i den indledende kampe ved at bruge for mange kræfter på nogle unødvendige kampe. Det var ikke dommerens skyld, det var vores egen. Det kan man godt sige på en måde, men det er uheld ikke at være foran 1-0 og have chancer. 1-1 bliver den så på en uheldig måde, ikke? Og vi har stadigvæk chancer. Ikke? Så kan man godt sige, at det er vores egen skyld. Vi kan bare sparke den ind. Men det. Ja, sjovt. Lige også at se Anja Andersen her til sidst. Men en sovens dag på landsholdet, tror jeg godt, man kan sige. Ja, ja. Ja, det minder mig om en gang, hvor jeg tabte på Aalborg Casino. Nå, for helvede. Spiller du casino? Ja, det gør jeg mindst en gang om ugen. Vil du have en kage? Ja, jeg tager 80.000. Hold da kæft, 80.000? Er der sindssygt ikke noget shit, mand? 80.000? 80.000? 80.000 kroner? Jeg har sat 80.000 på sort. Ej, så er du sgu også for dum, Jan. Altså, det må jeg undskylde. Ingen pardon, der er du altså for dum. Satte du 80.000 på hvad sagde du? På sort. Ej, Jan. Gok, gok, pip, pip, kukuk. Du slap det af. Ja, ikke på den der, Jan. Det må jeg sgu sige. Det er en ren tak for i dag og den der. Der er ikke mere end der. Vi ses igen i morgen. Nu kommer der håndværkerprogrammet.